jeg skal lave en video. Fail. Men vi er der også. Hej. Hej. Er det så det til? I am too. I am. Crazy Crafters. Dårligste intro ever. Ja, det kan være. Vi er alle sammen dårlige til intros, ikke? Ja. Yeah. Vi er gode til at vinde penge op i numsen. Og jeg ved ikke, hvorfor vi er vand her. Men jeg troede, det var meningen, at vi skulle spytte i den. Hvis vi fik noget dårligt i beanpussel. Jeg ved, vi fik ikke engang sagt, at det skulle være en beanpussel challenge. Ja, men det er lige med at sige. Okay. Vi deler bare ud. Vi deler, om du har poop. Men det. Altså, hvad hvis jeg får poop? Jeg fjerner lige den her, så fjerner lige den her. Og så vender lige den her. Her, vi lægger den her. Pas på, at det ikke falder af, fordi den er bort. Jo, det skal ikke der. Det skal stikke. Vi lægger det bare på. Vi lægger det om på den her. Jeg kan et eller andet her bare lægge min telefon derovre. Ja, ja. Nej, det har jeg ikke. Vi skal godt stikke os lige. Åh, fuck. Du overlever jeg bare, så lægger jeg noget. Nej, det bliver alle sammen våde. Okay, whatever. Okay, det var tandpas. De bliver bare våde alligevel. Og det er så høj min mobil. Og altså, hvad fanden er den gule? Okay, vi lægger. Okay, vi lægger alle sammen, hvad vi skal. Jeg skal have 4. Thomas, der er lidt en problem. Okay, whatever. Prøv at se, der er kun én bræk, tingeling. Det er lige meget. Whatever. Hvad med lidt lyserød? Der er kun én lyserød. Nej. Okay, jeg henter en brøk til. Det er helt våde. Tag! Vi klipper lige videoen. Slipper, så vi ikke har taget lyserød med. Hey, prøv at se, hvad Thomas fandt. Prøv at se. Vis den lige, hvad Thomas har lige fundet. Han har fundet en stor brøk. Det er det. Ja, det er en scrolling wheel. Så virker jeg. Jeg har bare spist alle de gode. Lol. Okay, men vi har alligevel her, så vi tager de her to her. Okay. Er det en fars? Okay, hvad for en begynder vi med? Skal vi starte? Vi begynder med de dårlige. Skal vi starte? Med Okay, Thomas. Jeg starter. Nej, jeg er ikke sender. Hvorfor skal jeg starte? Nej, vi gør det alle sammen på samme tid. Vi gør det alle sammen på samme tid. Ja. Okay, jeg lægger lige her i lidt. Det er helt svært. Okay, hvad var det? Det var hundemaden! Rip. Om nom nom. Ej. Det er hundemad! Hundemad eller chokoladepudding. Hundemad. Chokoladepudding. Min ånd. Hun er mad alligevel. Men jeg har slut. Okay, jeg er... Må jeg godt spille igen? Eller ja. Må jeg godt spille? Okay. Ja, nu er det din tur. Okay, det var Risse Frutti eller den der tingeling. Nej, vi tager den her, fordi vi havde kun to af dem. Ja, okay. Så tager jeg den her. Den her, det er bare græs, vi, eller... Vi tager den her. Græs er smager faktisk rigtig. Græs eller lime? Lime. Græs er godt, og lime er godt. Lime. Jeg er en ko, hvis jeg får græs, er jeg en ko. Okay. Lime! Ja! Yeah. Åh, det smager så godt! Åh, det smager godt! Det smager så godt, lime. Jeg har lige prøvet at spise lime før. Det smager bare sodavand og... Du ved. Jeg har det ikke sådan godt her. Jeg synes, det smager sådan lidt af... Jeg synes, det smager lidt af Sprite. Jeg er en ko. Jeg har en ko lige her. Jeg spiser græs. Okay, skal jeg vælge noget? Ja. Skal jeg gøre? Jeg håber ikke, jeg får en dårlig en. Jeg har aldrig bare næsten drukket alt i vand med det eneste vand, du har. nej, bussemand eller pære. Hvad, vi strikker den over, Ja, saftige pære. Vi strikker den over. Jeg elsker pære. Jeg tager den med mindst. Men hunden var det værste. Ja.
Det ser alligevel så dårligt ud. Okay, så er en gule her. Altså, jeg kan ikke lide, hvordan farven ser ud. Prøv at se. Ja, den... Tre. Ved du hvad, jeg dømmer det. Ja, jeg kan bare dufte det på vand. Nej, man kan ikke dufte det. Men de der er sådan noget mærkeligt duft. Men der er noget, der er noget creme ind i. Åh, jeg fik savlet hele. Smag. Er det ikke pussevand? Men det smager ikke pussevand. Det er et saftigt pære. Jeg fik et saftigt pære. Arre mig. Men den er ikke så slem. Jo, det er pussevand. Det er pussevand. Det er helt umuligt at sluge. Ja, det får jeg lige slugt det. Ja! Jeg lyver. Det er det eneste vand, I har. Så ja. Vil du bare hælde det. Okay. Vi går sådan her. Ja, ja, ja. Alle vælger, så jeg. Thomas, så vælger jeg. Okay. Okay, det er min tur. Nej, det var Alexander. Mm-hmm. Jeg håber ikke, du vælger en dårlig. Og jeg vælger det ikke, hvad? Ja! Yes! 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 Ja, det er min Alex. Jeg håber bare, at jeg får tandpastan. Det skal jeg have tandpastan. Jeg har lige prøvet at få en bager. Bager jeg vil gerne have tandpastan. Det er blå bær. Tandpasta. Tandpasta. Inden for min hund og alle væk. Tandpasta. Jeg tykker lidt rundt. Så sådan renser ind i munden. Mm. Det er sådan noget baby tandpasta. Det smager faktisk ret godt. Det lyder bare min tang. Det smager faktisk ret godt. Ja, det kan jeg faktisk. Ja, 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 ja. Min tur. Thomas, jeg vælger en, du ved, dårlig. Nej, stik i trækker. Ræk! What? Det var den samme igen, var det ikke? Nej, det var rød! Nej! Okay. Jeg synes, den der ikke har så mange farver. Ja, den er ikke så mange farver. Så, er du klar? Har du tykket? Ja, vi skal nu. Runde æg, ikke? Ja. Runde æg, eller hvad? Bare der popcorn. Er der ikke popcorn? Buttered cup. Buttered popcorn, ja. Popcorn. Jeg fik runde æg, men jeg kan ikke smage noget af det. Altså, det var det også det samme i den sidste video. Ja, det var den, jeg tabte sidst. Hvad var det? Altså, det var den der, som vi tabte sidst. Kan I huske det? Det med Daniel. Ja. Var det ikke mig, der tabte den, eller? Nej, det var Thomas, sikkert. Nej, det var dig, han. Og så bare, så trådte jeg den bare ned. Nej, jo. Altså, I gør sådan her, og så faldt den af. Og så trådte jeg den bare ned, fordi den var allerede ned. Tag min nøgler af. Ej, hvor langt skal vi blive ved? Jeg fik rundt æg, men jeg har spist den. Og så sidder jeg fast i mit. Okay, kom så, lad os bare. Nej, vær lige ikke klar endnu. Nej, det er hans tur. Der er det de to. Nej, det var det. Det var bare det, jeg rundt æg. Åh, ej, en mini. Der er sådan der... Thomas har kun en mini. Der er snacks lige her. Snacks. Jeg tror, det er sagt. Jeg tror ikke. Nej, lad være, jeg ved ikke, at bide. Okay, jeg gør det klar. Fucking super boost. Det var godt, ikke helt godt. Okay, det er... Okay, vi har fået begge to. Jeg slår den igen. Ej, igen. Og pære. Nej. Thomas, du presser okay. Både ned. Vi går til. Nej, hvad laver jeg? Okay. Ej, hvad sker der? Ja, det var pære, vi fik. Nej, vi har allerede... Den var god, den her. Ah, yeah. Ej, den har vi fået. Alex! Du tager vandet over det hele. Min tur. Jeg gør det for dig. Disgusting, mand. Den har vi her også fået. Der var kun to. Okay, vi tager bare risifrutti. Den står i midten. Nej, det er ikke risifrutti. Du vil have trådt i brød. Det er brød. Nej. Ja. Hey, der står jelly beans der på min. Hvad? Der står min bussi lige over på min. Ja, det står der. Jeg har bare fået den, hvor der ikke står. Det vil jeg bare spise. Der er faktisk taget sikkert skyld. Yes, jeg fik peach. Åh, det smager godt. Mmm.
synes bare, det er dårligt bræk. Jeg er så glad. Jeg er så glad i nu. Woo! Jeg er klar til næste. Nu er der kun det gode, der er tilbage. Smager det virkelig så dårligt? Smager det virkelig så dårligt? Ja. Jeg tager lige en til. Jeg slugte min bræk. Fik du den der igen? Ja. Hvorfor brækker du det så ikke den her gang, eller får det helt vildt dårligt? Her, Alec. Hvor mange har vi ikke til? Alec, bræk dig. Husk, du skal brække dig. Okay, der er kun to tilbage. Hallo, Thomas. Der er kun to tilbage. Er Risi Frutti eller den der? Trude Frutti. Det er Trude Frutti. Det er fordi, at Plasje er spist. Men så er der en, der bliver... Så Alexander, så behøver du ikke at spise en af dem. Så det kun mig, fordi du har lige spist den en til brække. Okay. Alex, du vælger. Og folk, bare hold den helt vildt sikkert. De skal ikke falde ned, fordi det er det eneste, vi har. Nej, den har vi ikke taget. Nej, den havde vi ikke taget. Den der. Nej, det var jeg prækket. Jeg prækket. Nej, den har vi også taget. Nej, den har vi ikke. Det er den der. Ja, det er den der. Men Alexander, du skal ikke spise en, fordi du har lige spist den ekstra bræk. Jeg har taget den med mest. Men hvad var den der så? De der? Nå, det er to sammen. Stinkende sokker. Og så mangler vi kun den der. Er det stinkende sokker? Ja, eller... Ja. Eller stinkende sokker, eller... Det står lige herovre. Stinkende sokker, eller trøjefrutti? Ja, trøjefrutti. Jamen, fordi der er to af de der med sokkerne. Ja. Kan du se, der er en der, der er to sokker der, og der er to sokker der. Ja, nå. Men det er bare for at sikre skudt nu. Okay, kom. Så, kom. Nå, det er fordi, man ikke får så mange af dem. Sikkert. Mm. Okay, 3, 2, 1. Det er jo det samme, altså de to der. Det smager så godt! Ja, det smager så godt! Hvad er det, I har fået? Jeg tror, jeg har fået Trudy Frutti. Åh, det smager så godt! Og så var det stikkesok. Jeg vil lige tage den og drikke sådan. Det smager noget, som jeg har smagt før. Tyggegummi. Ja, tyggegummi. Sådan noget lige så tyggegummi tilbage. Jeg spiste ikke det så. Okay, nu er det sidste. Vi tager baby wipes. Det er baby wipes, fordi det er også det, der tilbage. Ja, jeg fik baby wipes. Lol. 3, 2, 1. Nej, vælg lige på Thomas. Jeg skipper bare en ting, så jeg skal skrive. Jeg har en nu. 3, 2, 1. Nu. Men det ser så ud. Hej. Man kan ikke se Alexander. Jeg fik baby wipes. Ej, det gør jeg. Nej, fuck, det er ulækkert. Hvem var den, der fik... Jeg fik kokos. Hvad? Jeg fik kokos. Hvem var den, der fik mest i grove? Men jeg slugte alle. Og her når han spytte ud sin brænd. Og så spiste jeg en. Ja. Og så fik du bræk igen. Ja. Men du har stadig mistet. Var det ikke mig, der fik det mest? Fordi at I... Du fik det mest. Så jeg skal ikke gøre noget. Jeg skal bare drikke mere. Hvem var det, der mest fanede? Det var bare sjovt. Det var mig. Hey. Så skal vi hente noget. Skal vi tænke, tage det? Disgusting. Jeg glemmer lige videoen. No. Nej, Alexander. Så stop. Men må jeg gerne sige noget? Alexander, han har tårt. Nej. Det er spyttet. Altså, vi sagde ikke til igen. Ja, men det gælder ikke. Jo. Nej, for det er spyttet nu. Jo. Nej. Grib dig, Alec. Kom. Alexander. Nej. Du kan godt finde ud af at klippe videoen, ikke? Ja, jeg kan godt finde ud af at klippe videoen. Okay. Jeg gør det. Move. Sooner.